En spændende udviklingsplan for Juelsminde. En prognose, der lover en del flere borgere i vores kommune og en ny direktør for læringsområdet. Det er tre punkter fra onsdagens møde i kommunalbestyrelsen, som jeg godt lige vil fortælle jer om. Juelsminde er kommunens turistmæssige fyrtårn. Og onsdag kunne vi i kommunalbestyrelsen godkende en omfattende, ambitiøs udviklingsplan for byen. En plan, som kombinerer udviklingen af byen og turismen med klimasikring. Mange borgere og en lang række foreninger har bidraget til visionerne og planen om at binde by og havn tættere sammen. Og det skal I have en stor, stor tak for. Det er der kommet en utrolig spændende plan ud af, som I kan læse mere om ovenover videoen her. Det næste skridt bliver, at vi nu skal i dialog med mulige investorer og fonde om et samarbejde. Stadig flere synes, det er en god idé at flytte til vores kommune. Sidste år satte vi rekord med godt 500 tilflytter, og den udvikling ser heldigvis ud til at fortsætte de kommende år. Forudsat, at der flytter nogen ind i alle de planlagte, især lejeboliger, der opføres i de kommende år, vil vi allerede omkring 2026 være 50.000 borgere i kommunen. Men i den prognose frem til 2028, som kommunalbestyrelsen onsdag kunne godkende, vælger vi nu alligevel at skrue lidt ned på forventningerne. Det betyder, at hvis der er købere og lejere til blot halvdelen af byggerierne, så vil vi i 2028 være lige knap 50.000 indbyggere. Prognosen forudsiger også, at antallet af 0-5-årige vil fortsætte med at stige kraftigt, mens antallet af børn i skolealderen og 17-24-årige ventes at ligge på nogenlunde samme niveau som i dag. Og lad mig så slutte af med den glædelige nyhed, at vi har ansat en ny direktør for læring, og som nu skal stå i spidsen for blandt andet børne-, unge- og skoleområdet. Valget er faldet på 50-årige Morten Kirk Jensen, der kommer fra et job som skolechef i Billund Kommune, hvor han gennem årene har skabt en række flotte resultater. Vi ser frem til samarbejde med Morten om at videreudvikle børne- og ungeområdet. Han starter jobbet 1. august og afløser altså Marianne Berlesen, som nu er kommunaldirektør i vores kommune.